Hey, det er jo os. Hallo. Og præcis som navnet siger, så er vi vilde. Helt vilde med dyr. Skællede, fjerede, nuttede eller slimede. Uanset hvad, vi elsker dem alle sammen. Wow, selv dem med de behårede ben. Vi synes, at alle dyr er seje. Rigtig seje, som i flyvende hej seje. Oh yeah. Selvfølgelig elsker vi også mennesker, der elsker dyr. Og de her er en helt særlig race. Who's the best tortoise ever? Aldrig bange for at komme tættere på. That is a warning, people. Oh! Og det der var tæt på. Mennesker som Dr. Po, den utrættelige dyrlæge, med flere end 20.000 patienter. 20.000! Det er udmattende bare at tænke på. Looking good. Og Dr. Oakley, halv vildmarkslæge, halv actionhelt. I have the best job in the world. Hun flyver helikopter, sætter ørne fri og skyder med pusterør. Så gør som lægen siger. Om det er i regnskovens tag. Lækker landing. Det iskolde Arktis. Halløjsa. Eller sofaen i stuen. Beklager, makker. Hvor end de vilde dyr er, så er vi der også. Selv hvis vi skal sidde i en kæmpe madkasse omgivet af sultne rovdyr. Yep, det er os. Vi hopper, plasker og rocker med hele vejen. That is unreal. Hvorfor? Fordi vi holder af dyr. Mm-hmm. Seriøst. Vi holder virkelig af dyr. I love you, buddy. Vi er der for dem, når de har brug for en hånd, eller en klo, eller du ved, en luffe. I get to see you go in the wild. This is what it's all about. No. Så snup en snack, kras dig, hvor det klør, slik dit øje. Du skal bare slå dig løs. Her er absolut intet for vildt. Did you hear that? Ja, vi hørte det. Vi er Nat Geo Wild. Jeg kunne ikke have sagt det bedre selv.